alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Mit navn er Henriette, og i dagens julekalender vil jeg vise, hvordan man laver to rigtig lette julelysdekorationer. Den ene skal du kun bruge kanel til, altså selve kanelstængerne, og den anden bruger du de her sukkerstokke. Den første jeg vil vise, det er den med kanel. Der skal du bruge et lys og nogle kanel og et elastik. Det du egentlig bare gør, det er at sætte de her kanelstænger ned i elastikken, så de sidder fast rundt om lyset. Når du så er færdig, så tager du noget silkebånd. Det er helt op til dig selv, hvilken farve du vælger. Jeg vælger her en rød, en mørkerød. Den binder du rundt om elastikken, så man ikke kan se elastikken mere. De her kanelstænger, de glider nemlig rigtig let, hvis man ikke har selve elastikken rundt om. Men det gør så også, at når lyset begynder at brænde ned, skal du være sikker på, at elastikken følger med ned, så sløjfen skal også rykkes med ned. Ellers vil elastikken få kanelerne til at klemme sammen, og så har du måske en ildebrand i stedet. Og det vil vi gerne ud i. Men du binder en sløjfe på, og så er den faktisk færdig. Jeg har prøvet med limpistol at se, om man kunne lime dem fast på lyset, så man ikke behøvede det her elastik rundt om. Men for mig virkede det altså ikke. Du kan selvfølgelig prøve, men ja, som du kan se, så virkede det ikke for mig. Men held og lykke. Til nummer 2 skal du bruge et lys, en tom sodavandsdåse, de her sukkerstokke og nogle elastikker. Det du gør er at sætte elastikkerne rundt om den tomme dåse, så du derefter kan mase alle de her sukkerstokke op igennem begge elastikkerne. Jeg har her i videoen ikke nok sukkerstokke til at komme hele vejen rundt om, men jeg er sikker på, at I forstår pointen i hele det her. Så gør jeg det samme her. Finder et bånd i en farve, jeg gerne vil have, og binder rundt om. Og den her gang binder jeg kun rundt om den ene elastik, fordi vi kan ikke have 2 sløjfer på. Så jeg binder båndet rundt om den ene elastik, så den ligesom holder om de her sukkerstokke. Her skal du dog ikke være bange for, at der er noget, der brænder af, da lyset står oven på selve sodavandsdåsen. Igen binder du lige en sløjfe. Og så kan man jo altid klippe dem til, så man får begge sider på sløjfen lige lange. Så tager jeg det ene elastik af, for vi behøver ikke have dem begge to på. Forsigtigt udenom sløjfen. Stiller lyset ovenpå, og så er den faktisk færdig. Hvis du vil gøre den sikker, at den for eksempel bliver, så skal du bruge noget limpistol, altså lim fra limpistolen, og så klister den fast på. Men det var alt for den her gang. Indtil vi ses næste gang. Ha' det godt. Hej hej.